Det kan du godt glemme, Svisk. Det får mig ikke til at se lige mig. I'm so scared. Oh, look me, mine skagt. Der røg min pickaxe. Oh, hej folkens! Hej folkens! Velkommen til... Minecraft Expeditionen! Sæson 2! Episode 52! 52! Hvad skete der for den mega fancy intro, vi lige lavede der, sys? Oh yeah! Det der var bare den mest fancy intro nogensinde. Nu er Robin Samson officielt show. Yes, we are the Robin Samson show. The Robin Hamster show. Det synes jeg, man bare kan sige dit navn med accent. The Robin. Kan man ikke også sige dig? Samrata. Det lyder dumt, det lyder sådan... Samrata. Det lyder sådan noget redneck amerikansk tingeling. Ja, ja, ja. Njap, njap, njap. Redneck snakker mega sjovt. I will just kill you with my shotgun. Ej, jeg kan ikke snakke sådan der. Jeg er ikke helt så god til det. Redneck. Redneck, Blom, I'm a doctor. Det er så sjovt, du aldrig kan rulle med R. I'm Dr. Robotnik. No, Blom, don't go up. Stay here, we need to find diamonds. No, it's a stupid place, we geek. No, jeg kunne godt lide det. Jeg kunne ikke lide det. Det var diamond layer. It's diamond. Diamond. It's diamond layer. Why you don't want diamonds? I don't like diamonds. You be silly. I actually love diamonds. Kan du godt lide? Are you like diamonds are girl's best friend? No. Hvad? Do you be like diamonds are girl's best friend? Yes. No, den dag hvor jeg bliver gift, der vil jeg have en diamant, en Minecraft diamantring. Nå, okay, det kan bedre det så gøre. Ja. Du får ikke en diamantring af mig. Jo. Eller Tom og Jerry, den der, i Tom og Jerry, der er også den der, hvor Tom giver sådan en mega lille en, der kræver sig mikroskop for at kunne se ring. What the fuck? Den er bare sådan, Jeg synes, jeg kan huske det. Hvor han giver sådan en ring, hvor det kræver sådan en mikroskop for at kunne se diamanten i ringen, sådan mega lille. Åh, hvorfor er det så ikke nogen, så smed pigen og en gale til den i vandet? Jeg kan ikke huske. What the fuck, hvorfor er der sand hernede, Svisk? Prøv lige at tænke, hvis du bliver afvist på grund af, hvor stor en diamant du giver. Hvorfor er der sand her? I don't know, I think we actually... Det var smart. Ej, saus. Jeg tror, det er en ørken. Nej, det er det ikke engang. Lol. Ingen ørken? Mm-mm. Det kan godt være, det er vand. Det doesn't ja, make any sense. It's water, Plum. That's stupid. No, it's not. It's not stupid. Vil du afvise mig, hvis jeg gav den lille diamantring? Ja. Yeah. Især hvis jeg kræver mikroskop for at kunne se den. Okay, det vil nok være lidt trist. Det var sådan, like at sige, jamen... Jeg havde ikke råd til en diamant til dig. Eller jo, jeg havde råd, men jeg vil hellere bruge mine penge på andre ting. Må du gerne have noget gravsisk? Okay. Der er bare ikke så meget. Ved du hvad jeg bruger nu? No. Folk hader, når jeg ikke ligger fakler. Oh. Så derfor tager jeg bare en potion of night vision. Der er mere mine skak hernede. Au. Da, du skadet, Svisk. Au, det var underligt. Jeg blev skadet. Det var da underligt. Yes, det var underligt. No, vi har været før. Nej, det har vi ikke. Der er en... Så jeg skal sørge for at holde mig meget tæt på dig. Okay. Det må du gerne. I will keep real close to you. I love you. I love you too, Blom. Nu skal vi bare være... Vi har ændret, hvordan Minecraft-expeditionen er. Nu skal vi bare være det der lille søde par. Ja. Yeah. Og så skal vi kalde hinanden for... Skattemål. For snullergøj. Skullermøg. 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 Ad. Skullermøg. Det kunne nok være ulækkert, hvis man kalder sin kæreste for skuldermøg. Skuldermøg. Oh my gosh, hvis jeg får en mobspawner. Skuldertøj, Svisk. Skuldermøg. Skuldermøg. Mobspawner. Skuldermøg, du er så sød. No. Hvorfor er du så fuld af møg? Jeg synes ikke, jeg kan... Altså... Hvor er du henne? Jeg er her. Hvorfor er du gået så langt væk?
Er jeg gået langt væk? Ja, du er mega langt væk fra mig. Sikker på, at du ikke er langt væk fra mig? Nej, det er dig, der går... Svist, det er dig, der går som en speeder. Yay. Hvor er du henne? Jeg kan se dit navn. Jeg har fundet en mørkspawner. Har du også fundet en? Ja. Der var ikke rigtig noget af de kister, jeg fandt. Jeg har fundet en kiste. Der er et guldæbel i min. Der er gunpowder. Der er kat og 13. Jeg synes bare, pladerne er over alt. Der er et nametag og et kat og 13. Hvorfor er det kun kat og 13? Hello. Ups. Jeg troede, du var en zombie. Plomme? Yes. Ups, jeg troede, det var en plomme. Jeg troede, du var sød. Det er jeg. Ja, du er. Yay. You're cute. Og sådan tilgiver Robin Samse hurtigt hinanden. Yes. I just got fired. Og i den seneste episode, vi lavede før, der snakkede du om din fødselsdag. Fødselsdag? Fødselsdag. My fødselsdag? Ja. It's like the day where your fødsel gets screwed off your feet. What? Har du aldrig prøvet det? Har du aldrig prøvet at have fødselsdag? No. Det er de der dage, hvor man skruer sine fødder af, og så sender du det til lægen, og så skal lægen sådan lige sige god for, at dine fødder stadig virker. Og så skal du skrue dem på igen. Det vidste jeg ikke. Det sker en gang om året. Det er en lidt ubehagelig følelse første gang, du skruer dine fødder af. Men du vender dig til det med tiden. Seriøst, hvis du da ikke helt tager sådan til at lyve. Hvad for noget? Hvad for noget? Men, det er jo ikke, men jeg kan godt lyve, hvis det ikke er noget slemt. Jeg kan bare ikke finde ud af at lyve, hvis jeg har gjort et eller andet galt. Jeg er god. Så det er bare tysk, hvis jeg gør et eller andet galt sådan lidt, så kan jeg ikke lyve om det. Det er så mega fucking nederen. Bortset faktisk, man virkelig hader personen, så kan jeg godt. Har du lavet din lektie? Nej. Siger du altid nej til yes. Hvad du har... What the fuck? I think the people who made this mineskagt... Plum, come and look. Who? It's like the people who made this mineskagt was drunk. Why? Look at this. Lol. Go home, mineskagt, you're drunk. Go home, mineskagt medarbejder. Yeah, you're hvem drunk. Hvem laver dog de her mineskagter? Hvorfor er alle døde? Ja, jeg tænker også bare, hvordan kan det... Prøv at tænke, hvis Herobrine har dræbt dem. Det kan måske forklare, for jeg tænker lige sådan lidt, like, hvem laver dog en mineskagt? På den her måde her, ikke? Og så aldrig nogensinde miner alle diamanterne og sådan noget, der er der. Det er fordi, de døde Herobrine alle sammen, svisk. Heroin. Vidste du ikke det? Vidste du ikke det? De døde heroin. Fisk! But Plum, you talked about my fødselsdag. What do you want to say about that? Du sendte mig kun heller gaver eller et eller andet. Men er der ikke noget, du vil sige? Nå ja. Og fordi da vi var over ved kuldehal, så viste han også lige rundt og sådan noget på hans værelse og sådan noget. Og bare lige viste og sådan noget. Og der havde han en vis ting liggende ved siden af hans seng. Ja, han havde en iPad mini liggende. Og jeg har længe snakket om at købe en, fordi at... Altså, det problem med sådan noget er, det er sådan et typisk problem. For mig. Da jeg laver en video, hvor jeg siger, at jeg ikke vil have en ting. Og problemet er, det vil jeg heller ikke på det tidspunkt, jeg laver videoen. Og det var sådan 9 måneder siden, der lavede en video, så havde folk spurgt, om jeg skulle have en iPad mini, og hvad jeg synes om den. Og så har jeg sagt, jeg kan ikke rigtig se nogen grund til at købe den. Og det har folk så... Hvad sker der så? Senere, nu er så 9 måneder efter, har jeg købt en. Men så er det så mange, der bare siger med, du sagde, du ikke vil have den, man kan ikke stole på, hvad du siger, sådan noget. Så er det bare sådan noget, må man ikke ændre sin mening og sådan noget? Og det var nemlig, dengang jeg havde det der med, jeg tænker altid på sådan et, vil du købe den, hvis nu der bare var sådan, giv den fulde pris for det? Sådan, nej. Men det er fordi, at jeg laver jo apps. Yes. Ligesom mig og Svisk, vi har jo lavet app, vi har lavet Kawaii Numse. Det kan I hente, by the way. Hvis I ikke kender det, så skal I søge på Kawaii Numse på App Store. Ikke Android desværre, I'm sorry. Men så kan I faktisk få et spil meget som ud til, vi har lavet på iPad. Yes. It's a good game. Ja, det er et godt spil, vi anbefaler det til jer. It's full of kreativitet. Og cuteness. Yes. Men det er fordi, så er det for mig det er en meget god idé at have en Android, eller ikke en Android. Fuck! En iPad, fordi at det er godt at lave, når jeg skal lave programmer. Så det er ret vigtigt. Mhm.
Så derfor så var det sådan lidt, at min gamle iPad var for gammel. Yes. For den kunne ikke længere få den nyeste version. Så derfor og også bare det, at jeg købte iPad'en dengang, fordi jeg regnede med, at jeg ville bruge den, og jeg kom aldrig til at bruge den. Og det var fordi, at den varede så meget, så du kunne ikke sidde med den i sengen eller noget som helst. Du kan ikke bare ligge med den og se film på den eller sådan noget, for den vejer så meget, så den gør ondt sådan at holde op i længere tid. Den vejer 750 gram. Det er 3/4 kilo. Det er næsten et kilo. Forestil dig det udfordring, så hvis I sidder med en mælkekarton, og så hælder I et glas mælk op, og så skal I holde mælkekartonen oppe. Og det skal I altså blive ved med at gøre i en hel time eller sådan noget. Det bliver altså ret hårdt i armen, selvom det ikke er tungt, så er det alligevel, så er det stadig noget, der... Det er frustrerende. Det er hårdt for ens arm at holde det op så længe. Mm-hmm. Så det var sådan lidt, det var en ulempe, og det var heller ikke særlig god skærm, og den var slow og sådan noget. Men så fik jeg den solgt. Yes, til 1600. Jeg ved, hvem der fik solgt den til. Ja, jeg ved. Jeg kom til at slå en diamant, nej! Svæsk, hack. Yeah, I'm good! Svæsk, du bruger jo x-ray, det er jo ikke sjovt. Nej, det er ikke sjovt at bruge x-ray. Oh, stop it, Plum. Don't stop, Rom. Don't stop, Plum. 1. 3. 2. 2. Oh yeah! Yay! We got many. We need more. We need more. More. Yes. More. And then what were we talking about? iPad Mini. Yes. At du skiftede din mening, og det var folk om, men det kunne folk ikke forstå, hvorfor man kan skifte ens mening. Sådan. Jamen nu fik jeg solgt min gamle iPad 1. Til 1600 kroner. Og jeg har brug for her en. Så jeg har hele tiden snakket om at sælge den, og så købe mig iPad Mini i stedet for, fordi den både vil være bedre, og den vil være hurtigere, og så kan jeg bruge den til det, jeg skal bruge den til. Yes. Så jeg har købt den, og den kom til at koste mig 850 kroner mere. Ah, faktisk lidt mere på grund af lidt uheldige ting. Jeg havde bestilt den på Whoopty, og den har afbestilt om lørdagen, og så de paphoder, der sidder inde ved deres, når de skal sende afsted. Ej, men de kiggede jo ikke lige klokken 8 om morgenen. De kiggede jo ikke lige klokken 8 om morgenen om mandagen. Det er 2 dage efter, jeg afbestilte. Ej, der kiggede de jo selvfølgelig ikke lige på, om det nu skulle være blevet afbestilt. Så sender de den alligevel til mig. Det er lidt fedt. Ja, og selvfølgelig så har vi modtagerflex, hvilket betyder, at vi ikke, ellers så kunne jeg jo ikke, så kunne man have sagt nej til at modtage pakken, og så er den bare blevet sendt tilbage gratis, men nu skal jeg betale 86 kroner for at sende pakken tilbage, eller sådan lidt. Og det er sådan lidt, det er nærmest bare sådan 86 kroner ui skraldespanden. Ui. Yes. Ui. Ej, det er nederen og sådan noget sker. Jeg hader, når man sådan... Skal bruge penge på et eller andet totalt nederen. Der er aldrig noget mere nederen, end når man bare bruger penge, og man bare føler, at man bare har spildt det. Ja, det er virkelig nederen. Jeg havde den følelse, at jeg skulle bruge penge på noget, hvor man bare tænker, at det er noget pis. Hvor man bare tænker, at man bare har mistet penge på ingenting. Det er lidt nederen. Ligesom en gang, at jeg havde en... noget, jeg skulle betale til skat. Det var fordi jeg havde arbejdet året før, og så havde de sådan skrevet op, som om de regnede med, at jeg ville komme til at tjene så mange penge, så jeg skulle betale 100 eller 250 kroner i skat. Og så havde de bare lavet sådan, så jeg skulle betale det på forhånd. Og så havde de givet mig 2 regninger med det, og så havde jeg ikke glemt at betale den ene af regningerne. Yes. Hvilket er mega nede, fordi jeg tjente ikke nok det år til at skulle betale skat eller noget som helst. Så jeg fik bare pengene tilbage igen. Problemet var, at jeg nåede at få en rykker på 275 kroner. Fordi jeg ikke havde glemt det. Det er bare så nede en følelse at sidde der og faktisk betale til noget, der ikke engang var nogen grund til at skulle betale for. Og så få en rykker på det, og så skulle betale så mange penge. Det er nede sådan noget. Det feels bad, man. Det virkelig feels bad. Yes. Oh, bare se ens penge var sådan like down the drain. Sådan like bye bye. Se, vi har fundet en cape. Yes, den er faktisk ret stor. Den er faktisk rimelig stor. Har du været den her vej? Hvad? Har du været den her vej, så kan du se, hvor meget stor. Hvad har du fundet? Diamanter? Har du fundet diamanter?
Jeg begynder faktisk at tænke på en tingsfisk. Det er diamanter. Burde du egentlig ikke prøve at bruge fortune igen? Jeg synes, det er sådan, det hele tiden mig, der gør det. Jeg kan rigtig godt lide, at du gør det. Jeg vil gerne bruge den. Vil du låne den? Selvfølgelig. Oh shit, Plum. Don't do that. It will be bad for us. I sams. You. Ah, oh. Nej! Den der creeper var så fucking ond. Den vidste godt, vi var her. Svisk! Vi fik kun én. Den creeper var... Den creeper havde så meget planlagt det hele og bare saboteret det, mens vi var på det tidspunkt, hvor vi var mest lykkelige. I sorry. I will get myself that my... That creeper was stupid. Det var bare det mest nederen nogensinde. Det var bare... Vi mistede... Vi har endelig fået diamanter, og så er der en creeper, der bare ventede på at ødelægge. Vi mistede næsten alle diamanterne. Det var kun to, der ikke blev ødelagt. Au. Så vi skal ikke op, vi skal ikke op. What the fuck, hvorfor er der en squid? Åh, Svend, jeg får den diamant igen! Hvor er du henne? Fisk! Jeg er bare i vandet. Hvorhenne? Hvorhenne? Nå. Ja. Vil du låne? Ja. Pas på creeper. Ja, det skal jeg nok. Godt. Det bedste er, at det ligger i vandet, så den kan ikke... Jeg var faktisk ved at lægge vand sidste gang. Hvis jeg havde lagt vand, kunne den ikke have ødelagt det. Kan du ikke gøre sådan, at vandet ikke rammer det? Fordi det er meget svært for mig at grave. Og se, hvor meget jeg får. De bliver bare værre. Troll still. So much troll. Og der er også et lille hul her. Yes, he's gone. He's dying. Oh, good. Oh, I'm ready, Pyong. Are you ready, too? I am ready. Skal jeg samle dem op, så? Svigt, du skulle ikke smide coals. Nej, jeg skal samle dem op. Det er mig, der kan se, hvor mange vi har fået. Okay. Smid lidt i cobblestone, ikke? Ja. Okay. Ting. En. Åh. Vi har tre nu, jeg har fået to. Mm. Jeg har syv nu. Vi har fået fire. Nice. Jeg har 10 nu, vi har fået 3. Yay. Jeg synes, vi har 34 diamanter nu. Oh my god, dit ansigt. Prøv lige at igen, prøv lige at igen. It looks funny. Yay, vi fandt jeg mig igen. Uden nogle creeper sprang den. Men nu kommer der så et skelet. Oh, fuckis lava. Lama. Oh, fuckis lama. And what did we talk about right like just before? I don't know. I like that. I forgot it. Vi snakkede om skat. Oh ja, yeah. Det der med at miste penge. Yes, tanken om at miste penge. Men yes, now I has iPad Mini. It's good. And now we all happy. I like it. Jeg kan godt lide faktisk det med, jeg har faktisk overvejet at vente til, hvis du kommer ind. Svisk, vil du gerne sætte din mikrofon lidt væk fra din mund? Oh, I'm sorry. Jeg havde overvejet at vente til den der, hvor der måske ville komme ind med den der med retina-skærm. Men hvad er det for noget? Ligesom den skærm på din iPhone, du ved, sådan, så det er sådan en rigtig, rigtig god kvalitet. Oh. Men det sjove er, sådan at jeg synes allerede, det er pissegod kvalitet nu, så... Der er for mange, der går op i kvalitet. Så og du... folkens, til jer derude, som mangler et sted i sommerferien her i Danmark, til at finde et sted, hvor jeg kan få lækkert is, så anbefaler mig Sviske Paradis is. Ah, det smager fucking godt. Og det er sådan et godt sted, hvor det var udbredt i hele Danmark, så alle kan få det. Og ved du hvad, jeg kan anbefale? Sorbet. Ja, sorbet is. Åh, jeg elsker sorbet. Det smager mega godt. Det sjove er, at jeg har bare haft nogle stykker, der har sagt, at sorbet er pussy is. Det er det da ikke. Det er det, der har smag i. Det er sådan noget luksus. Det smager sindssygt godt sorbet is. Mhm. Det er bare sådan så mega tasty, især den der
den der jordbær, den smagte virkelig af jordbær. Den smagte ikke sådan og noget. Og citronsorbet, den sydede sådan i munden. Den var mega god. Det kan godt være, de koster 5 kroner mere end alle andre steder. Men jeg vil sige, man kommer mæt og glad fra Paradisis, for det er virkelig pengene værd i forhold til andre steder. Det lyder, som om vi har fået penge for at sige det her. Man kommer mæt og lækker til Big Paradise, så der er ikke lyst, at vi har fået penge for at sige det. De burde faktisk betale os for det. Jeg har lige strukket mig, Svisk. Svisk, burde de ikke betale os for at sige sådan nogle ting? Jo, det burde de faktisk. Hvis en derude fra Paradisis hører det her, så skal I betale os 300 kroner for at have sagt det. Ja. Og det kræver vi. Vi er YouTube-mafia. Vi er en YouTube-mafia. Hvor er du henne? Det gjorde du bare ikke. Du har lavet en firewall. Yes, you break the firewall, then you got a virus. Yes, I'm a virus. I'm malware. No, malware. Jeg kan godt lide, der var noget i nyhederne i dag, ikke? Det er så ikke i dag længere, når den her episode udkommer, men det var en nyheder med, at der er en virus, der overtager en computer, sådan, altså du ved det der med, at den så... Det der med, der gør, at du ikke kan bruge din computer til noget, fordi den sådan blokerer for at lave alt, hvad du laver, og så skal du betale penge. Jeg kan godt lide, de fik til at lyde, som om det var en ny type virus. Jol. Det har virus, dem så... Alle dem, der laver det virus, har lavet i flere år. Lord. Oh my god, du gik forbi min pil. You don't do shit like that more anymore, Blom. Det var dig, der gjorde det dumme. Du først slår mig ihjel på den måde. Jamen, synes du gik forbi. Why would it be so bad? If this was out in kørende, so then you would actually be the one at trouble, because you you shoot me. Fuck, man kan faktisk komme op herfra. Kan man ikke det? Hvor er du henne? Au. I got pooped. You got pooped? Yes. Jeg tror faktisk godt, man godt kan komme op herfra. Den tror jeg noget. Jeg kan lige gå op, uden jeg mister at i boblevand. Jeg boblevand. Jeg er placeret til et rigtig godt sted. Hvad er det, bye bye. Sted, det her? What? Why did you get up so faster than me? I'm Robin. Yeah, I know. Oh, hvis man kigger ned igen, så kan man bare se, at fuck, det er en ret stor grot. Ja, ikke? Når man egentlig tænker over, det er faktisk mega stor. Det værste er, at vi gik jo faktisk ind, langt ind på land. Fuck. Vi er godt nok gået langt. Det værste, når man kigger ned, det ser bare sindssygt ud. Mm. Det ligner virkelig sådan et eventyr, det der med, at der også er lava dernede og alt muligt. Nå, det kan lige, det ligner et eventyr. Det gør du. It's like an adventure map. Magic! Oops. Why did you do that? I'm sorry, your helmet broke. What? Det var altså, det var en af de ret gode helmet. Oh no, blom, no, I'm sorry! Det var faktisk en ret godt helmet, Plum. Plum. Oh, I love you. Nej. I love you. Nej. I don't? No. Oh, okay. I hate you. Yes. You broke my helmet. You broke also a lot of my stuff. You always break my stuff. Like Plum, don't hit me. You broke my. You dropped my pants. I dropped your pants. Mm-hmm. Oh. Har vi jo hørt det mest akavede ting nogensinde, eller den mest underlige ting nogensinde? Mm-hmm. I går sad jeg bare for sjov med en ske i munden. Det lyder ret dumt her. Ja, gæt hvad? Så tager jeg, så vil jeg lige tage skeen ud. Så du ved, hvor man bare lige sådan, så ved, hvor man sådan slikker skeen rent, ikke? Mm. Det er der, hvor du sådan lige kører den ned langs læberne, bare sådan... Så skærer jeg mig på skeen. Au! Jeg har skåret mig på en fucking ske. Det lyder altså ikke særlig godt, synes jeg. Helt ærligt. Skarp. Skåret sig på en ske. Kan det blive mindre, mere mærkeligt? What the fuck, synes? Så jeg har sådan en lille, sådan en lille rift i min underlæbe. Oh my god, hvordan ske så voldelig? Og det værste er... Du bliver så meget kendt for dreng, som bliver skåret af en ske nu. Det værste her i dag, der spiste vi... der havde vi grillmad her. Vi lavede sådan en hel grillkylling inde i vores grill. Mmm. Det var godt, den smagte godt. Det var så er det også det billede, jeg sendte dig? No, jeg har ikke set. Jeg sendte dig billede af min aftensmad, fordi du sendte et billede af din aftensmad. Oh, det skal jeg næsten lige se.
så tænkte jeg sådan, åh, hvis du kan sidde en god aftensmad til mig, kan jeg også godt sidde en god aftensmad til dig. Må jeg lige se, din aftensmad. Yes. Oh, that is not bad either. Er det kyllingekage? Yes. Nom. Is good. Så Rita elsker kyllingekage, hun er inder. Det smager godt. Jeg kan lige også sådan, du inder, du elsker kyllingekage. Det gør inder. Det lægger bare til inder at kunne lide det. Det smager også godt. Kyllingekage er lækkert. Det er det. Men hvis folk synes, kyllingekage er dårligt, så, er der, så har I fået tilberedt det på en dårlig måde, for så nu kan I ikke smage sådan dårligt. Der skal ingefær i. Og guacamole. Yes. It's guacamole. Good. Jeg elsker det over ved. Jeg kan helt godt lide at få det over ved. Ja, det smager pissegodt. Vi laver den der rigtig typisk en, som også bliver sådan... Det er sjovt, fordi jeg har også smagt en kyllingekage-version over i Malaysia, som min mormor har lavet. Og der er bare, man kan godt smage, der er forskel. Det er efter, hvad man bruger. Jeg synes bare, det er sjovt, det der med, at man godt kan smage sådan forskellen. Der er jo mange måder at gøre det på. Kai er jo også bare sådan en blanding af forskellige krydderier. I starten troede jeg faktisk, kai var en plante. Bare en plante, men så ville man sådan ud af, åh, det er sådan en helt krydderig blanding. Sådan, Det vidste jeg faktisk ikke engang. Vidste du ikke, det er faktisk en helt blanding af alle mulige forskellige? Det er derfor, der findes mange forskellige typer kai. I didn't know that. Det er ikke bare sådan en plante. Jeg troede, det var en kajplant. Ja, det troede jeg også. Det er sådan en masse forskellige blade og alt muligt mærkeligt. Fuck. Why did you destroy this plum? Ja. I did it before the zombie. The zombie fall down. Now the zombie's like, oh no. Don't get tired now, plum. It's not good. I sauce. It's not good to be a bud. Jo, det er. Føles det godt at være en bud? Ja. Yeah. Oh. You didn't know that. No, I'm not a bud, Plum. I'm Robin. You look like a bud sometimes. No, you do. Oh. No buds allowed in this game. Jo. Jeg ved faktisk ikke, hvor vi går hen, Swisk. Hvor går vi hen? Jeg har ingen idé. Vi prøver bare at finde en ny mine ting her i nærheden, for jeg tror, vi er rigtig langt væk fra civilisationen. Ja, yeah, nice. Det vil altid være, at vi finder et eller andet helt vildt awesome. Ja, yeah. Der er altid eventyr. Der er altid eventyr hos Robin Samse. Robin Samse. Robin Samse is a Minecraft adventure. Also that. He sticks on sticks. What? Oh, I think I found something. Where are we deep in here? That's deep, mate. Yeah. Oh no, I can't see. The stuff isn't loaded here. Where are you? I'm going downside. And oh I'm no, where are you? Oh my god, det er faktisk et ret dybt sted. Får du kun ned, Svisk? I saw him. Der er været mineskøjt hernede, Svisk. Jeg tror, jeg er træt af stedet allerede. Yay! Jeg har fået guld. Er det diamantlag? Det finder jeg ud af. Du skulle ikke nå at se mig, inden jeg skød dig. Why did you do that? Because you left without me, and I was like, oh no, can I ever find Plummy again? It was like, the nice diamond lay. It was like, it was almost epic sequel, like you, it would be like, vil Sviske og Sviske nogensinde blive genforenet? Følg med i næste episode af Minecraft Expedition. Det lyder ikke godt, Sviske, make me sad now. Vil Samrita nogensinde finde sin mineskagt? Jeg har allerede gjort. Det var lidt underligt. Men, vil Sviske nogensinde finde Samrita? Nej, det er svaret. Vil Robin nogensinde gå et styr på lille Sammy? Nej, det er svaret. Vil Samrita nogensinde lære at lade være med at løbe væk fra Robin? Vil Sviske nogensinde lære at elske mine skatter? Nej. Svaret yeah. Svaret nej. Vil Sviske altid løbe rundt som en tosse i mine skakterne? Ja, hun vil. Yay.
er som regel lidt spøjs og lidt bims. Ja. Yeah. Yes. Au. Vi har da fundet hinanden, Jussi Vin. Følg med i den næste episode af Minecraft-expeditionen. I den næste episode af den numsesprækkende Minecraft-expedition. Numsesprækkende? What? Numsesprækkende episode. Åh, min skelet. Jeg troede, du slog mig. Jeg var lige sådan, jeg kiggede lige ned og tog et stykke chokolade. Oh my god. I eat bamboo time. I eat chicken. I mean, I eat beef. Not chicken. Kan du se forskel på Men i dag, da vi spiste grillmad, der havde vi også lavet, hvad det hedder, majskolber. Du går efter mig. Hold op. Vi har grillet majskolber. Lækkert. Det smager sindssygt godt, sådan en grillet majskolbe. Ja, det kan jeg godt forestille mig. Det værste er, de mætter helt vildt. Ja, majskolber mætter. Det er helt sindssygt, hvor meget det mætter. Sådan, jeg var pisse sulten, fordi vi spiste meget sent, på grund af, at vi kom meget ret sent i gang. Og det er ikke sådan, vi har lige grillet super mange gange, så vi er lige ved at øve os med kul og alt det der endnu. Og så var det bare sådan at da man bare var mega sulten, så spiste man den der majskolbe, og man var bare sådan, næsten allerede midt efter den. Oh my god. Jamen, sådan en majskolbe, det er mæt. Svisk, prøv at se. Hvad? Lige her. Hvad har du fundet? Der er lava. Oh fuck. Nice. Men man blev bare mega mæt allerede efter en. Det var bare mega lækkert. Jeg kan rigtig, rigtig godt lide majs. Jeg elsker majs. Jeg har fundet mere. Du mener du bare ikke. Prøv lige at kigge. Prøv lige at vende rundt. Svens, det her var ved at blive klassisk. I gik forbi diamanter moment. Jeg er ved at gå forbi det værste. Det tør jeg godt indrømme. Du var gået forbi det, hvis jeg ikke havde sagt. Hvis du ikke havde sagt. Svens, kig op. Altid. Jeg troede, du faktisk havde fundet nogle flere. Nej. Skal jeg tage dem, eller tager du dem? Du tager. Tager. Vi fik, oh my god, vi fik 4. Og 2. Nice. Jeg har 40 på mig. Gav du mig dem, du fandt før? Ja. Oh my god, Svisk, vi har 40. Fuck. På 2 episoder? Det er ret godt gået. Det er faktisk rimelig godt gået. Vi burde faktisk på et tidspunkt dræbe en Wither, Svisk, så vi kunne få sådan en af de der, dem, så der kunne gøre os mega fucked, ja, sådan, up. Så vi har et boost, når vi er hjemme. Jeg tænker også, at måske skal der også til at ske noget nyt i Minecraft-ekspeditionen, så det kunne faktisk passe meget fint, hvis vi begyndte på det der Wither-tingling. Ja. Især fordi vi har vist fundet ud af, hvad der vil gå galt. Man skal vist skære hovederne af de der withers. Men var der ikke noget med sidst? Der var også på et tidspunkt en anden, der sagde, at man kunne skære hovedet af dem. Men der vidste noget med, at det ikke lykkedes for os at gøre det. Nå ja, prøvede vi ikke på det? Der var på et tidspunkt, hvor der også var en anden, der nævnte det. Men jeg synes aldrig, vi kunne få det til at fungere. I don't get it. We need to get those withers goals. Var det ikke noget med, at vi faktisk på et tidspunkt, der var det, vi faktisk havde tænkt os at gå ned? Var det egentlig ikke det, vi skulle oprindeligt have gjort i episode 51, at vi skulle være nede i Nether og få Wither Scrolls? Det tror jeg faktisk, vi sagde i episoden, hej. Jamen, jeg tror faktisk, vi sagde det i episode 50, at det var det næste, vi skulle gøre, og så gjorde vi det bare ikke, fordi vi var det der med, hey, nu er der kommet hest, og så skulle vi finde hest. Au. Ups. Men så gør vi det bare efter den her, når vi kommer tilbage igen, yes, så begynder vi lige at komme lidt i gang med det. Skal man så lave den der gay-ass måde, hvor man dræber Wither, bare uden at man skal dræbe den? Det kunne faktisk være. Vi kan sige, det kan man bruge som plan B, hvis den er helt umulig at dræbe, tænker jeg. Jeg tror, den er svær. Så bruger vi bare den del. Hvis bare sige, man kan bugge den. Ligesom din is. Svisk! Det værste, vi lagde i 27 eller sådan noget. Du tog den ikke engang, what the fuck? Det er fordi du var ved siden af den, så rette med, at du vil tage den. Du kan dræbe skiv, du kan dræbe edderkopper, jeg kan ikke lide edderkopper. Svisk, jeg er level 37, jeg vil gerne enchant. Jeg er level 38 nu. Oh fuck, du er ret højt op. Jeg har fundet en tech-kiste. Svisk, må jeg godt enchant? Det må du gerne. Men problemet er, at hvis jeg skal enchant, skal vi stå stille. Hvad level er du? Jeg er level 30. Vil du ikke også gerne enchant? Det vil jeg gerne. Hvad vil du enchant? Jeg skal enchant svær. Jo, så skal jeg prøve at så lave en en hvad nu det hedder, en ny hjelm, kunne jeg forestille mig. Svisk, så kom ind her.
I like miniskakt. Miniskakt is cool. Bare lave den ud til 5x5 i bredde, eller 5x5 i bredde. Pick. We are good at this. Plom, det der, det er bare den dårligste 5x5, jeg nogensinde har set. Det er det jo ikke 5x5 længere, er det? Ja! Hallo, I'm svensk! You sound so cute. And it was just so funny to thrill you. You'd be like... And then I'd be like, yeah. And then you'd be like, And then I'd be like, yes, stop! Stop it, Plom! Stop! Stop! Stop it, Ronny. Don't stop, Ron. Oh, stop, Ron. Fisk! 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 Jeg ved ikke hvorfor. Jeg ved ikke hvorfor. Du gik kæld af mig, at jeg snakker. I don't know. Men du gik lige her i dag, ikke? Der var jeg sådan på vej over til postboksen for at tømme den. Og sådan noget. Var der egentlig nogle pakker? Ja, der er meget, meget, faktisk ret mange sidste gang, jeg var nede og tømme den. Fuck. Fuckings. Don't send den i mor. Ikke send. Vidste du godt, hvis man kan lave kul om til blokke af kul nu? Hvad? Du kan lave kulblokke nu. Hvad skal vi bruge det til? Det smarte er, at det fylder ikke så meget. Fordi vi kan gerne bruge masser af kul, det gør ikke noget. Fisk, har du masser af kul? Mhm. Jeg har brug for at lave fakler, jeg har ikke nogen. Buks. Kan jeg lige give dig lidt? Thank you! Folkens, by the way, hvor synes I egentlig, at mit tastatur larmer meget? Fordi jeg har jo det her nye mekaniske tastatur. Nå, du har jo også fået noget nyt. Det larmer faktisk næsten mindre end mit gamle. Ifølge sviske, men hvad tænker I ifølge jer? Yeah. I betyder ingenting. Jo, de gør! We love you all. Yes. Au. Good. I'm sorry. Okay, vi skal have lavet en ting. Vil du lave en hjelm til mig? En hjelm? Yes. I don't want to look cute. Oh, thank you. Okay, jeg vil gerne fjerne et svær, tror jeg. Det eneste, jeg har et knockback 2 sharpness 3 svær. Hmm. Men på den anden side, jeg vil gerne have et med looting og sådan noget. Må jeg starte? Hvad vil du enchant? Hjelm? Ja, det er du lige lavet til mig, Silly Bean. Okay. Jo, må I starte? Hvad har du egentlig snakket om lige før den her? Hvorfor er jeg så dum til at huske det lige nu? Du er meget dårlig til at huske lige for tiden, Svisk. Au. Men Svisk, er du klar? Nej. Jeg håber, jeg får noget godt. Jeg tager min tekst og tager den med det samme. En med lang tekst. Venter på lang tekst. Jeg skulle måske have taget med lidt længere tekst. Hvad fik du? Projection 3. Mm. Jeg kunne få bedre. Mm, ja. Men i det mindste, så gør det... Hello. Why? It's tuning. What? It's like, I will hit you. Ow. Okay, are you ready? Yes. Nu får jeg også en fail enchant. Det skal nok gå, synes. Okay, skal jeg holde over nu? Ja. Har du også fået noget fail? Det var for noget fail. What did you get? Hvad enchantede du? Hvad enchantede du? What did you just enchant? Svær. What did you get? En til vores samling. Nej. Hvad tror du, jeg fik? Noget med sharpness. Nej, det vil jeg blive glad for. Noget med... Smite. Bane of Arthropods 3. Det er ubrugeligt. Oh my god. Det er sådan, skal en lille smule ekstra til edderkopper. Det er bare det. Jeg hader, når man får mig sådan ud der. Det er så mega skuffende. Det er sådan en lorte enchant, sådan der, ikke? Det er sådan totalt ubrugelig, ikke? Au. I'm sad på Juvine, Plum. Juvine? Åh. Det skal nok gå, Svisk. Vi skal nok få noget godt på et tidspunkt.
Svisk, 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 wait, don't take the crafting table with you. Give me. I don't. What? Jeg har ikke crafting table. Nej, ikke crafting table, enchanting table. Nå, enchanting table, den er også. Fordi sådan, jeg har crafting table, sådan. Oh, shit. Oh, no, no, you don't, now you get, now you get killed. No, I killed it before it killed me. Oh, jeg skal faktisk huske, at jeg har pil i min ender chest, fordi jeg mangler. Oh. Og oh, så er der jo nogen her, som har Infinity. Så skal du ikke også lige have nogle pile fra mig, for jeg har Infinity. Oh, tak. Hvorfor har du så mange? Det ved jeg ikke. Hvorfor har jeg ikke bare spurgt dig noget før, fordi jeg havde ingen? Oh my god, Svist. Og min bue er faktisk this way. Okay. You're the boss. You have to follow me. What if I don't? I'll be... angry at you. I will be... Oh, you found gold. I will be a golden retriever. Jeg fandt en kist. Åh, der var en pickaxe. En pick. En pick. Det værste er, at jeg tog faktisk pickaxen. Hvad for en pickaxe var det? Det var bare en jern. Åh, der er sådan en creeper, der står sådan ensom. Så en pick. Pick. Hvor er du henne? There you are. There you are. We go back. You decide now, or else I'll be angry. I'm a guy, I decide. I'm a good girl. No. Yes, I am. You be poop. You be poop. Så er der ikke folk tænker, what the fuck, alt det retardo engelsk, I snakker. Så er der ikke nogle gange folk tænker, om vi snakker for meget retardo engelsk. Det ved jeg ikke, det er vi bare ret gode til. Vi er meget gode til at snakke det. Ja, ikke? Det er ikke så godt, søsk. Nej. Det bedste er selvfølgelig for at have sagt, at man faktisk før har været ved at sige det i engelsk. Ja, det var sådan, okay, vi skal stoppe med retardo engelsk, så vi begynder efter sommerferien igen, fordi der er nogen her, der har det på A. Ja, hvor jeg tænkte, sådan sidde i engelsk af, og så begynder jeg at snakke retardo engelsk, sådan like, I think this fag is not good, I think you should go die in poop water. Det er sådan, det ville ikke være en særlig god idé at snakke retardo engelsk i sådan et fag, hvor man skal det i 3 år. Det kunne være et godt indtryk. Det kunne være det dårligste indtryk, de ville have mig. Du vil blive klassens klovn. Jeg tror allerede, jeg er lidt en. Jeg vil blive klassens klodset pige, tror jeg. Svist, du er sådan nok også en næsten af eneste af klassens piger. Så du kan ikke være næsten andet. Der er også 2 andre piger. Ja. Men du... Okay. Men... Du er næsten eneste pige i klassen. Nej, det er 2 andre. Men det er jo ikke ret svært for dig at blive klassens klodsede pige, når der kun er 2 andre. Jo! Men du er i hvert fald mest fjollet. Au. Det undrer mig ikke, du er den mest silly pige. Det er du også i virkeligheden. I'm sorry, jeg kan ikke gøre for det. I like that, I love you. Yay! Jeg er meget, meget klodset. Jeg tror, det er sådan, jeg født. Oh, fuck. Du er født med 9 tommelfingre. 10 tommelfingre hedder det. 10 tommelfingre? Ja, nej. 8 tommelfingre og 2 lillefingre. What? Yes. Og du, også, du holder også en byrde forkert. Jeg holder det. Jeg ved ikke, hvorfor det der med at holde blyeren forkert. Jeg har været med, at der er så mange af jer andre, der gør det. Jeg tror virkelig, at jeg er den eneste, der holder blyanten forkert. Der må være nogen af jer, der også har fået at vide, at jeg holder den forkert. Jeg har også fået at vide, at jeg holder den forkert, og det har jeg fået at vide, siden jeg var lille. Og lærerne har hele tiden prøvet at rette mig, at jeg holder den rigtigt. Og alligevel, og lige meget, hvad lærerne har gjort. Også vil jeg give mig en trekantet blyant. Jeg kan ikke finde ud af at holde blyanten rigtigt. Jeg holder faktisk blyanten mere komfortabel, hvis den er trekant. Og det vil sige, at jeg holder den forkert. Hun holder den sådan, så den ligger imellem. Er det ikke pegefingeren og langefingeren? Jeg kan lige prøve at så holde en... Jo, mellem langefingeren og pegefingeren. Ja, der holder hun blyanten imellem. Er det ikke normalt? Og normalt så plejer alle jo at holde det imellem, altså sådan... Eller normalt holder man det sådan mere sådan, eller det er jo faktisk i fingre, men normalt holder man det jo mere sådan, du ved... Med tommelfingeren. Med spidserne. Ja. Hun holder det med helt indersiden.
Det kan, jeg kan bare ikke holde den rigtigt. Det er sådan lidt, man skulle næsten kunne bruge det som et spørgsmål, om der egentlig er nogen andre i jer, som holder blyanten forkert. Og, for det kan, jeg kan umuligt være den eneste, der holder den forkert. Og nu når det så også ved det, er I højre eller venstre håndet? Den kunne faktisk også være rigtig sjov. Jeg ved ikke hvorfor, jeg har faktisk set på et tidspunkt, at der stod faktisk, at højre håndet lever længere end venstre håndet. Sådan, Det vidste du også godt, der faktisk er en del, der dør om, en del venstrehånds, der dør om året ved at bruge højrehånds ting. Ja, det var sådan, hvordan? Men problemet er, hvis nu for eksempel du forestiller dig, at nogen har designet for eksempel en motorsav til at blive til kun højrehåndet. Nå, så ligesom sakse og sådan noget. Okay, en sakse måske ikke det værste. Men en motorsav. Men har et eller andet faktisk ret aggressivt instrument. For eksempel en motorsav, hvis nu den ikke er designet til at originalt blive holdt på fra den anden side af, kan det være, at den faktisk ikke holdes ordentligt på og kan smutte eller sådan noget, og så kan den lige skane over. Det er faktisk ret skræmmende at tænke på. Det er også ret sjovt. Jeg kunne faktisk godt have været venstrehåndet, hvis det ikke var for min søster. Holdt du den egentlig forkert i starten? I starten hvorfor var du gået op og slet ikke sagt noget til mig? Hello. Det er fordi, vi snakkede så godt. Nej, vi snakkede godt. Okay. Men det var, jeg startede faktisk med at tegne med venstre hånden, fordi mine søskende, både min bror og min søster, de venstre håndet. Og det er sådan, i starten tegnede jeg faktisk også med venstre hånden. Men så sagde min mor til min søster, at da jeg var lille selvfølgelig, ikke nu. Men så sagde min mor så til min søster, at hun skulle sige til mig, at jeg skal holde blyanten med højre hånd, fordi det er den rigtige måde. Og det var sådan lige bare det. Så blev jeg højre håndet. Det er egentlig sjovt, det var bare alt det, der tog. Det var alt det, der tog. Så holdt jeg den bare med højre hånd. Og nu holder jeg til gengæld også blyanten forkert, men... det er altså like... sådan, enten holder du den med venstre, eller så holder du den forkert. Ja, nemlig. Det, sådan, det, nok... det kan faktisk være godt, der er en spørgsmål om folk her derude, som egentlig om I er venstrehåndet eller højrehåndet. Og så kan man også godt sige, at min far, han er faktisk begge. Han kan begge dele. What the fuck? Han er multihåndet, eller hvad kalder man det? Hvor fucked up underliggende. Vidste du faktisk godt, det er faktisk noget, man kan træne sig til. Det er noget med at kunne koordinere dine hænder. Der var der nemlig en, der var sådan, kunne spille, jeg tror, det var en, der kunne spille violin latterligt hurtigt. Og det var, fordi han faktisk teknisk set var blevet både venstre og højrehåndet, fordi han har trænet sine hænder så meget. Oh, så han kunne finde ud af at bruge begge hænder. Perfekt. Det er virkelig sindssygt. Og derfor var han mega god til at koordinere begge hænder, og så derfor kunne han spille så fucking hurtigt. Jeg er ret fucked at tænke på. Han kunne spille sådan flere hundrede noder i sekundet, eller sådan noget mega latterligt hurtigt. Oh my god. Det er også ligesom folk, der har amputeret et eller andet. Det er sådan, det der med, når folk har amputeret for eksempel en fod, eller sådan noget, en hånd, eller en arm, så er de bare mega hacks til at svømme. Sådan virkelig god til at svømme. Det synes jeg er så sjovt. Det er faktisk, altså det eneste er jo, jo fordi mindre, vi får trænet i andre muskler. Ikke kun det. Jo mindre dele du har, som skal igennem vandet, jo mere strømlinje du er. Altså, hvis nu du slet ikke har nogen arme og ben, mm-hmm. Så kunne det faktisk godt... Ah, okay, måske ben. Hvis nu du kun havde ben, kunne det faktisk godt være, at du kunne komme til at svømme lidt hurtigere. Mm-hmm. Fordi så har du ikke... Alt laver modstand i vandet. Alt, hvad du har. Mm-hmm. Så jo mindre du er, jo mindre modstand har du. Men det er selvfølgelig også rigtigt. Men det er bare sådan sjovt at tænke på. Ja, at en af de bedste svømmer faktisk ikke har en hånd eller en arm. Det er fuck, det må egentlig også være. Prøv lige at overveje, hvor trist det må være at miste sin arm eller... Eller sin tommelfinger. Prøv at tænk at miste sin tommelfinger. Tommelfinger må være nederen. Sådan ja, en af de andre man fingre. Er så afhængig af den. En af de andre fingre, okay, du kan overleve det, men en tommelfinger. Den afhænger man af, virkelig. Man kan næsten ikke lave noget som helst. Man kan ikke holde noget ordentligt uden en tommelfinger. Jeg har prøvet det en gang, bare for at prøve for sjov. Og det er bare svært. Det er stadig sjovt, at pandaer, de har faktisk 6 fingre, og den 6. finger, det er deres tommelfinger. Den er ikke underligt. What the fuck? De er så støde pandaer. De er lidt sjældige. Men det synes jeg er lidt sjovt. Men ja, folkens. Spørgsmålet var, er I venstre eller højre håndet? Og... som ekstra spørgsmål, og vi holder blyanten forkert, ligesom jeg gør. Jeg er ikke sikker på egentlig, om jeg holder min ordentligt egentlig. Fordi, det kan så godt være, jeg godt gør det, men jeg får altid så ekstreme skrivekramper på ingen tid. Jeg får også hurtigt skrivekramper.
jeg får virkelig kraftig. Jeg kan få sådan noget, hvor det begynder at gøre, hvor det bare begynder at gøre så ondt, så man bare sådan begynder at snakke og bare har lyst til at bare sparke eller bare sådan kaste blyant. Du ved, kaste blyant væk, fordi det gør ondt. Åh, jeg synes, det lyder ekstremt. Jeg ved ikke, jeg har altid haft sådan meget sådan slemme skrivekramper. Det er sådan lige meget, hvilken... Nej, den eneste, den blyant, jeg bruger nu, den har jeg, den får jeg ikke nær så meget med. Mm-hmm. Men da man var lille, skulle skrive det der retskrivning, hvor man skulle skrive det der, du ved, hvor man skulle sidde og lave det der alfa perfekt skrivning, der har jeg altid været haft det så svært. Hello, Rose. Hvad spørg? Oh. Men hvorfor jeg har haft det så svært dengang? Jeg har to hunde. Jeg har slet ikke nogen ben. Ja, det vil ikke engang gå efter den. Oh my god, lazy boots. Det er fordi du højreklikker på dem, det må du ikke. Ups, jeg kom til at slå min hund. I mindste er det din egen hund. Ja, så gør det heldigvis ikke noget. Du må ikke højreklikke på dem, så prøv at højreklikke på den der hund, der sidder ned. Jeg har ikke højreklikket. Sådan der. Den ejede jeg ikke. Ja. Åh, jo, det gjorde jeg. Det er fordi, ellers så sidder de så ned, og så kommer de ikke angriber. Ups, jeg kom til at skyde en hund. Det var altså ikke din. Og så er det bare sådan like... Men det er sådan lidt sjovt. Det er bare noget, jeg ikke kan fordrage. Det var skrivekramper. Jeg hader følelsen. Især til en diktat. Yeah. Diktat var det så forfærdeligt at have skrivekramper. Når læreren skulle diktere helt vildt hurtigt. Og var sådan, nej, lad være. Giv mig lige en pause, jeg kan slappe af. Derfor er jeg glad for, at der er digital eksamen. Nå, ja. Prøv at tænke at skulle skrive din stil ind med hånden. Jo, det man skulle før i tiden. Mm. Det er også en af de ting, som min mor faktisk ikke kan lide. Det der med, at der er mange, der får udleveret iPads i skolen og sådan noget. Hun synes, det er dumt, fordi så lærer folk ikke at skrive. Jeg vil sige, iPads i skolen. Jeg kan ikke se det. Jeg kan simpelthen ikke se pointen. Jeg synes det er dumt. Jeg ved ikke, jeg synes bare, jeg er faktisk ret meget imod. Jeg synes bare... Sådan, man har ikke brug for det. Altså, jeg synes, de skoler... Der, vil sige, det kan være smart nok, at skolen har noget, som du så kan bruge en gang imellem til et eller andet. Men ikke at hver eneste elev skal udlevere en iPad, det synes jeg, så bliver det altså lidt for meget. Og det er bare så bare se det der med... Så kommer det sådan noget med, at jeg brugte 250.000 på et år på reparationer til iPads'ene. Ja. Det er bare sådan, okay, hvor kommer pointeproblemerne så fra lige pludselig? Og det er sådan noget med, så får hver elev sin egen strik. Hvorfor? Nej. Det synes jeg ikke, man skal gøre. Man har ikke brug for det. Vi har levet uden iPads i så mange år, så hvorfor er det så nødvendigt for os at have en iPad nu? Jeg kan godt se, at nogen måske kunne få fordel for det, at nogle gange måske også skulle lære det på den måde. Men hvorfor skal det hele designes omkring dem? I don't get it. Jeg synes, det er dumt. Min mor er i hvert fald meget imod det, men det er mest på grund af det der med, at så lærer folk ikke også at have en pæn håndskrift. Min mor går jeg vil sige, op, pæn håndskrift, det er der ikke ret mange, der kan. Og det værste er, jeg synes, det irriterer mig med pæn håndskrift. Grunden til, at jeg ikke kan det længere, det er fordi, jeg måtte ikke bruge det. Pæn håndskrift? Du må ikke bruge det jo, altså pæn håndskrift. Du må ikke bruge sådan noget som sammenhængende og sådan noget. Det er så åndssvagt. Du bruger hele dine fucking små år på at skulle lære at sidde og skrive helt vildt pænt efter i de der... skrivebøger der, og du bruger så lang tid på at skulle gøre det perfekt. Og det der med at kunne skrive sammenhængende skrift, lige så snart du så endelig er færdig med det, jamen så må du ikke bruge sammenhængende skrift til når du kommer til eksamen. Det må du ikke. Jamen det er sådan lidt like, så den her eksamen må du ikke bruge sammenhængende skrift. Kan jeg ikke sætte mig på den? Åh, jeg kommer med sådan en dyreplager. Kan du høre, den oplader? Oplader den? Oh my god, vi får det så sjovt med det her. Jeg vil ikke gøre det, det er lidt synd, men det, er lidt, det lyder så lidt sjovt. Hvis det var virkeligheden, ville det være synd. Hvor er det bare Minecraft? Hvor er det for, det lyder væk fra? Skal vi se, om vi kan finde flere heste? Yes. Hvor er det for den der lyd fra, mand? Hvad var det, der var lavet den? Hvordan kan det være, du løber så hurtigt? Jeg hopper. Men ja, det er bare sådan, like, det der med, nu har I lært skønskrift, og så skal du lave til at komme til eksamen. Du må ikke bruge skønskrift. Nej, nå.
Sådan er meget jeg har lært at lave min egen håndskrift. Jeg synes bare, jeg har sådan en tegnefilmskrift. Jeg synes, der er så mange piger, der har pænere skrift, end jeg har. Du har pæn skrift. Ja. Sådan er det bare. Alle piger har pæn skrift. Alle drengeskrift ligner lort. Det er faktisk sandt, at alle piger har pæn skrift. Det er sådan, jeg synes, det giver mening. Jeg tror, det er fordi, jeg gider ikke til at bruge tid på at skrive. Der er også en fra min klasse. Han havde vist noget med, at han havde ikke... Han havde ikke... Han brugt computer allerede i 3. klasse, så hans håndskrift er virkelig, virkelig grim. Jamen, det er godt nok tidligt. Ja, det synes jeg også. Det er sådan... I brugte det først i 8. Ja, det er også det, man brugte det først i 8. Nå, det er i hvert fald der, vi måtte vores egen computer med. Vi tog aldrig vores egen computer med. Jeg ved ikke, hvorfor. Det var rart. Vi var bare sådan en klasse, der aldrig tog vores egen computer med. Vi lånte altid af skolen. Det jeg synes, sådan. Det var rart. Især fordi sådan, når undervisningen blev pisse fucking kedelig, og det var sådan, at læreren fortalte den bullshit, men bare var sådan, like, okay, jeg er ligeglad. Så var det bare sådan, så kunne du lave noget andet. Jamen, især også fordi... Det kaldes slaggesviske. Nej, faktisk ikke. Det var også til, at jeg har altid bare haft sådan noget som matematik. Det har jeg altid haft sådan en... I hele folkeskolen havde pisse nem matematik. Nørd. Altså, helt ærligt, jeg sad til skriftlig matematikeksamen, og havde glemt en lommeregner, og sad og lavede alle gangestykkerne, og alt sådan noget, der i hovedet, der endte med at få 7. Det er ret fucked. Alle de der hardcore divisioner og sådan noget, sad jeg og lavede i hovedet på papir. Og det var bare mega svært, men jeg fik 7 for det. Det var sådan, ikke rimelig stolt af for det 7-tal der. Åh, hvis... Jeg tror ikke, der er flere heste. Jeg vil gerne høre den der ekstrem hest. Yes, me too. Jeg kan lige være flækker af det. Men jeg tror også, vi skal til at tilbage. Åh. Det kan jo virke også mange efterhånden. Jo, det er. Men... Tror du, vi kan finde tilbage, eller? Jeg tror, vi skal den her vej. Den her vej. Where are you? I can see you. I can see you. Blom, come here. I can see you, but where are you? Oh, there you are. Yeah, come here, this way. Er det den her vej, vi skal hjem? Yes, I think. Jeg håber, vi finder flere heste. Men, jeg gør det, det var så vores opmærksomhed. Så når man havde det der kedelige fag, det der med, hvor at man havde nemt ved det, så har jeg altid bare siddet og kedet mig i stedet. Så sad jeg bare på nettet i stedet for at lave lidt sådan noget. Like, altså det eneste fag, jeg faktisk kedede mig i, så faktisk kun det var dansk. Dansk var et fag, jeg kedede mig i, fordi jeg synes altid, det der med at analysere, det var bare det samme igen og igen og igen, og jeg kunne godt finde ud af det, for jeg fik hele tiden, også det der med at skrive stiler og sådan noget, jeg er altid en af dem, der altid gør tingene færdige først, så jeg keder mig. Ja. Det er sådan, dansk er en af de fag, jeg har haft nemmest ved. Og ved du, jeg synes, det er sjovt? Mhm. Det er det der med, når... Når man, det hedder, at når man sidder i gymnasiet, så får du altid det første at vide. Nu er det I selv ansvarlig for jeres egen indlæring. Og det fik vi faktisk aldrig at vide. Det har vi faktisk aldrig nogensinde fået at vide. Jeg fik det at vide hele tiden, og det er bare den største løgn nogensinde, fordi du ikke er ansvarlig en skid. De sidder og holder på din røv konstant. Jeg skal bare sige, når man begynder i gymnasiet, i starten kan det godt virke lidt hårdt, men efterhånden så indser man egentlig, hvor meget det minder om folkeskolen. Så det er bare ikke. Så jeg der skal til gymnasiet her efter sommerferien, det skal I slet ikke. Det er bare efter klasse. Det er virkelig bare, det er alt, hvad det er. Så i første halvår, der tænker man ikke, det er 11. klasse. Der tænker man, det er måske lidt højt niveau og sådan noget. Jeg håber, jeg kan klare det. Men så efter jul, så tænker man, det var faktisk egentlig bare 11. klasse. Ja, yes, snit op. Så det første halve år, det er faktisk ret hårdt det første halve år, fordi man kan ikke kalde folk sin bedste ven efter et halvt år. Det kan man bare. Man kender ikke folk, og det er helt nyt. Man kender ikke folk efter et halvt år, fordi jeg har faktisk oplevet flere, også fra min 10. klasse. Der har jeg også oplevet, jeg har faktisk snakket med nogen fra min 10. klasse på et tidspunkt, hvor vi faktisk blev enige om, at man kan rigtig godt lide en i et halvt år af skoleåret, f.eks. i 10. klasse. Men så efter jul, så begynder folk bare at forandre sig. Så begynder folk virkelig at forandre sig fordi meget. Fordi folk bliver mere åbne om, hvordan det egentlig er. Ja, præcis. Så det er sådan, at man kan... Det er også derfor, jeg kan ikke kalde folk min bedste ven efter et halvt år, fordi det alt kan ske. Alle ændrer sig. Det er faktisk sandt, at det værste, der er sket ved dig, og det skete også med mig. Det er sket for os begge to. Det er sket flere gange for mig, faktisk. Det er sket jeg ved ikke, hvorfor jeg har bare altid endt med at være hende der. Svisk var min båd. I had it for a long time. Make one for me! But I had it for a long time! Don't destroy it.
please. Kom, det gjorde du bare ikke, nu kan jeg ikke... Svæsk, jeg vil ikke slagte din hund, kan du ikke sætte dem ned? Højreklik på dem. Dæk. Ikke med kødfjolle. Dæk. Svæsk! Dæk. Okay, den dækkede. Dæk. Godt. God vauser. Pet. Tør du give den mad? Hvad? Den skader mig stadig? Ups. Jamen, går du efter mig, lille søde vores? Okay, det er godt. Gør den det? Yes. Jeg bliver nødt til at aflive dig. Jeg gør det, jeg bliver nødt til at aflive dig. Slå mig ihjel. Fucking lortehund. Hvad med designet systemet? Jeg har ikke gjort det sådan. Ah, don't hit him. Svis, lav en båd for mig. Jeg har allerede en, der ligger en på jorden. Der ligger en på jorden. Yes. Oh, I get it. Hvilken vej skal vi hen? Wait for me. Oh my god, min båd ligger hele vejen herover. men jeg synes, det sjove er, også det der med, ikke? Når du hører det der med, at nu skal I være selvsvarende og sådan noget, ikke? Jeg synes bare, det sjove er, at jeg synes altid, alle lærerne i på universitetet og gymnasiet, de er altid sådan noget med, luk jeres computer og sådan noget. Ja, det er alle lærere. Men alle skal altid være mega sådan med at holde øje med, at nu skal eleverne lære noget. Jamen sådan lidt, var det ikke i mening, at det var mit eget ansvar? Og jeg har den der med, jeg synes bare, det er så pisseirriterende, at lærerne bare ikke vil lade folk lære, som de gerne selv vil. Jeg ved godt, at der er mange, der ved, der er mange, der har den med, at de fleste elever nok ikke lærer noget, hvis de ikke følger med. Men i mit tilfælde, jeg lærer faktisk mindre, hvis jeg ikke sidder ved min computer og laver noget andet. Fordi, jamen, hvis jeg ikke sidder ved min computer eller sådan noget nogle gange, jamen, så falder jeg i søvn. I stedet for, eller så hører jeg ikke efter. Sådan, jeg har sådan at den, jeg synes faktisk det er en fordel, som bare sidder med sin computer, og så kan man bare sådan bare sidde og høre efter, imens jeg har altid lært fint ved bare at høre. Sådan, jeg plejer bare at høre, hvad læreren siger, så kan jeg nu, så kan jeg godt. Jeg har lidt mere den der ulempe, men jeg lærer bedre ved at så se ting. Ja, det gør du. Det er sådan lidt, vi plejer tit, og så plejer jeg tit at hjælpe som rit med matematik og sådan noget. Og det var sådan, hvis du forklarer det med at sige det, så er det bare sådan like. Ja. Jeg forstår ingenting. Men hvis du forklarer det med tal og farver, og hvis man nu skal tage en trekant, og man lige skal fortælle hvilken vinkel den er fra og sådan noget. Eller hvilken vinkel det er, så kan jeg sagtens forstå det. Jeg synes, det er bare sådan... Det er bare billedet, og så kan jeg bare forstå det. Ja, ja. Hvis du begynder at tegne farver og sådan noget, så begynder det lige at gå... Buk, så forstår hun det meget bedre. En sjov ting. Det er så lidt underligt. Jeg tror bare, det ligger til mig sådan, du ved... Man er sådan lidt kreativ. Ja, der var det sådan lidt... Jeg har altså bare haft det med... Hvis jeg bare hører efter, jamen, så forstår jeg det godt. Og det er derfor, det bare irriterer mig sådan lidt. Så det er ret irriterende, at man sådan sidder bare på computeren bare lige og... Og lave noget andet, fordi sådan, så keder du dig ikke imens. Så sidder du bare og kigger på nettet, og så hører du efter, hvad læreren siger imens. Og der er egentlig altid gået meget fint med. Ja. Det er sådan, det er meget forskelligt fra person til person. Selvfølgelig har jeg altså ikke fået 12 i alle fag, men... For som, det vil jeg også irritere mig, det er fordi, i mange af mine fag, den eneste grund til, at jeg ikke har fået 12, det er fordi, du kommer i gruppe med alle de der forkerte personer hele tiden. Ja, det er sjovt, det gør vi ikke så meget mere. Vi må gerne bestemme vores gruppe så meget her efter jul. Jeg kom altid i gruppe med dem der i kemi, for eksempel. Jeg var altså rigtig god til fad og sådan noget, men jeg kom altid i gruppe med dem, fordi vi skulle lave grupperapporter fucking hele tiden. Ja, og jeg havde grupperapporter. Jeg vil gerne lave dem selv. Hey, har jeg nogensinde fortalt i Minecraft-ekspeditionen, hvad jeg har fået i fysikårsprøven? Nej, det tror jeg ikke, Søsk, fordi... Det synes jeg næsten, jeg skal fortælle. Søsk, vi optog Minecraft-ekspeditionen sæson... Den 12. Ja, og der var du ikke ved op endnu her. Så synes jeg da lige, skal høre min slutning på 1. G, fordi jeg skulle ikke op til nogen eksamen. Men det er obligatorisk, at man skal op til en årsprøve. Det minder om en terminsprøve. Den betyder ikke noget på samme måde. Jeg får godt nok at vide, at den har en stor indflydelse på standpunktskarakteren, men det er sådan lidt. Det gjorde det åbenbart ikke ved sviske. Eller hvor du kom op i mundtlig kemi. Ja, det hjælper bare ingenting. Det er sådan lidt, det får man at vide, men det er sådan lidt.
Altså, det ville være rart, hvis det var som med mig. Men det er sådan lidt, jeg skulle så op i mundtlig fysik i min årsprøve. Og jeg var sådan lidt helt fucked, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, fordi vi har en mega elendig fysiklærer. Jeg vil rigtig gerne have en ny en. Men det er sådan lidt, at Svirske blev sådan nødt til at hjælpe mig lidt med fysik, og vi fandt faktisk ud af, hvor ringe de her rapporter, jeg har været med til at være i gruppe med folk og sådan noget egentlig er. Var det ikke en af dem, I havde fået god, en helt god karakter for, at rapporten var bare... Og der stod ingenting i den. Rapporten var bare ufærdig og manglede halvdelen af alle ting. Jeg forstod intet af, hvad de havde skrevet. Det er sådan lidt, at vi har haft det sådan, at vores lærer er elendig til at give karakterer. Og han kan ikke argumentere for det. Men jeg stod også inden for min klasse, han havde vist... der var på et tidspunkt, hvor han havde fået en 0-2 i en karakter. Og det er sådan lidt... Hvad nu? Hvad var det nu? Han har fået 0-2, men læreren gad ikke at fortælle ham, hvorfor han har fået 0-2. Han har bare fået det. Det var bare sådan, der var ikke rigtig noget at argumentere for der. Det er det, jeg hader ved karaktersystemet. Det er der med, at det faktisk er, at hele din fremtid kan faktisk afhænge af én fucking person. Og alle giver det forskelligt. Ja, det synes jeg også er nederen. Det ville være meget nemmere, hvis... Men, ikke mere negativ. Nå, ved du, det var meget nemmere. Hvis et karakter havde været fra 0 til 1. Eller fra 1, eller ikke 0 til 1. Hold da, synes det sagde jeg ikke. Jeg mener fra 1 til 10. Fordi, hvor mange muligheder er der så? Jamen, så er det sådan, det er nemmere at ligesom regne ud. Hvor meget bedre er 4 over 5? Det er 1 bedre. 0 til 1. Det var sådan enten 0, så man ikke bestod, 1, så man bestod. Sorry. Men prøv at tænke, hvis det var 1-10, ikke? Det er jo så simpelt. Hvad er bedre end, hvad det hedder, en 4? Hvis du afbrød mig, så glemmer hvad jeg skulle sige. I'm sorry. Yes. Du afbrød faktisk mig. Can I tell? Yes. Yes. Jeg har for meget at sige. Hvad? Jeg har alt for meget at sige. Det kan jeg godt lide, når vi har. Det er så sjovt. Det er så hyggeligt. Men det er sådan lidt... Jeg skulle så til den her mundtlige fysikprøve ting, og jeg var sådan lidt, oh fuck, hvad skal jeg nu komme op i, og jeg håber, jeg kommer op i det, og det, og det, og det. Og så var det sådan, at så fik jeg også sådan, før eksamen, der var jeg stod der og ventede, så fik jeg så at vide fra en fra min klasse, at der er omkring over 7 på min klasse, som er dumpet, og vi er faktisk den klasse med flest dumpet til årsprøve, hvor jeg bare tænker, oh fuck, er han så streng, eller er vi bare dårlige? Og det gjorde mig bare endnu mere bange, når man finder ud af, at der er så mange, der er dumpet. Og sådan, jeg fik også at vide fra en anden ven, at han fortalte mig, at der var en bestemt rapport, som alle havde svaret forkert i. Det var sådan en rapport, en af vores rapporter, som vi alle sådan havde svaret forkert i. Det var den der identitetbestemmelse af opdrift. Ja, den hvor det også bare var sådan, hvor jeg havde læst den og tænkt, okay, det her, det giver ingen mening noget som helst, det der står. Ja, det er vist noget med, at alle, der kom op i den, de failede i at forklare det, der var ingen, der forstod den. Jamen, der var ikke nogen, den rapporten var bare helt forkert. Ja, og så det sjove er så, at jeg skulle så også stå op og så noget på det tidspunkt. Og hvad kommer så op i? Identitetbestemmelse af opdrift. Fuck. Oh. Jeg kom op i den, som ingen fattede. Og det var sådan, jeg tænkte bare, åh nej, instinct 00. Men så kom man også op i et ekstra spørgsmål. Og jeg kom så op i el-lærer, elektricitet, hvor jeg så skulle fortælle om Ohms lov og elektrisk effekt, eller hvad var nu det hed? Det er sjovt. Men de to ting kom jeg så op i, hvor jeg så brugte tid på det og bla bla bla, og forklarede ting, og jeg havde bare det der med, at lærerne blev ved med at stille spørgsmål, og jeg var bare sådan, tiden ikke snart går, jeg sveder ekstremt meget, sådan, lad være med at blive ved med at stille spørgsmål. Men det er sådan lidt, så var vi så færdige og alt det. Og så, jeg ved ikke hvorfor, men jeg har aldrig nogensinde været mere tilfreds og stolt over et 4-tal. Det sjove er, hvordan klarede du dig egentlig med den rapport? Fik du... Jeg fik at vide, at jeg havde forklaret den forkert. Wow. Men jeg kunne i det mindste forklare de formler, der blev brugt, og hvordan de skulle bruges. Og det var så det vigtigste. Det var godt, at vi lavede det sammen. Ja, også det med Ohms lov. Den kunne jeg også godt forklare, det der med at fortælle, hvad enhederne var, hvad man brugte det til at komme eksemplet og sådan noget. Så det er sådan lidt, okay, 4-tal. Ud af alle de andre, som havde fået 0-0, så var der sådan noget, der havde fået 12 og 10 og 7 og sådan noget. Men jeg har aldrig nogensinde været mere tilfreds for et 4-tal. I ser også, nice. Fordi det er også en anden fra min klasse.
Han kom op i præcis de to ting, som jeg også gjorde. Sådan, hvad er chancen for det? Han fik vist 0-2 eller sådan noget, hvor jeg bare tænkte sådan... I don't hope you see this episode, then I be sad. And then you will be like, I owned you. Yes, I owned you. No. God sommerferie. Ej. Men det er sådan lidt. Det var jeg rigtig glad for, at jeg fik 4. Det var faktisk rigtig tilfreds med. Især fordi, at min standpunktskarakter i mundtlig fysik, den er 0-2. Så jeg vil rigtig gerne have den op, så jeg håber, at mens den karakter kunne få mig lidt op. Det er sådan, det er altid rart. Jeg synes altid, det er rart, det der med, når man får højere end ens lærer havde. For det viser lidt ligesom, at læreren havde valgt dårligere. At man gerne vil, at lærerne havde taget fejl, og at eleven faktisk gerne vil lære noget. Ja. Så det var jeg rigtig glad for, og så sluttede jeg sig det, og så endelig fik sommerferie. Så det var så sådan, det foregik. Jeg kunne godt nok have fået sommerferie tidligere, hvis jeg ikke var den allersidste person, som skulle op på det allersidste tidspunkt, på den allersidste dag. Oh. Det var ret bedre. Det var fordi, de gemte det bedste til sidst. Ja, det er selvfølgelig sandt. Indtil man så hører om ham der fra min klasse. Ja! Yeah. Som snakkede i 6 minutter og fik 12 indstænd. Ja, bare sådan, like, bare blev stoppet og var sådan, nej, du behøver ikke sige mere, du har fået 12. Det var i hvert fald sådan, jeg havde forstået. Det var sådan, oh fuck. Sådan, like, what, blære numse? Mhm. Sådan, like, you don't do that. So, why are you? Hey, I'm here. Wow, oh der. Er vi langt væk? Mm-mm. Du kan se os på kortet nu. Kan vi? Ja. Og må jeg også godt fortælle om, hvordan mit var? Jeg har jo også været til eksamen. Ja, det må du gerne. I ved nok, hvis I følger med på Robin Kaja, hvilket I skal gøre. Så ved I, jeg har været i gang. Jeg har haft sådan et projekt, førsteårsprojekt på Syddansk Universitet. Og i det projekt, der skulle vi så selvfølgelig være sammen med folk. Og hvad sker der, når man er sammen med folk? Folk er røvhuller, og folk er nabs, og... Folk er douchebags. Når du er sammen med folk, så kan det ikke andet gå galt. Sådan er det bare. Projekter bare går altid galt. Ja. Især det her, når du bliver sat sammen med random folk. Så problemet var, at jeg blev sat sammen med... Vi var i en gruppe på 5 personer. To af dem ville gerne lave noget, inklusive mig. En af dem lavede ikke en skid, og vi så intet til ham før afslutningen. Vi så ham 2 gange eller sådan noget i starten eller sådan noget, og så vi ham aldrig mere. Og den anden, han ville også gerne lave noget, men han var bare ikke så god til at komme med input og sådan noget. Og så var der så en person, der kunne finde ud af at lave det, hvilket var mig. Så det endte faktisk med, at det var faktisk mig, der lavede hele projektet. Stort set. Eller jeg lavede ikke hele projektet, jeg lavede... Alt det tekniske ved det. Og desværre var den tekniske del næsten det største del af det hele. Men så meget rapporten og sådan noget, lavede de og sådan noget. Så det synes jeg var meget fint. De var også meget med til at, ligesom at finde på selve ideen, der skulle laves ud fra og sådan noget. Det var vi alle sammen med til og sådan. Så det gjorde mig ikke så meget. Men det skulle vi så op i. Og det med, vi var lidt i starten, der gik det rigtig dårligt. Fordi det var sådan et projekt. Hvor at det var ekstremt åbent. Det var ikke sådan noget med, at du ligesom har en ting med, nu skal du lave det her. Det er sådan noget med, du skal lave noget inden for det her. Så skal du bare finde på det. Så står vi bare der. Vi har aldrig prøvet at lave noget af det her før. Og vi har ingen idé om, hvad vi skal gøre. Og så skal vi bare finde på en helt ny idé. Sådan, yes, hvad skal vi gøre? Og vi var bare mega på bare bund. Så fandt vi så på en idé, og jeg fik den lavet, og vi kom mega sent i gang, og vi var mega siden, like, vi ikke nåede det. Jeg havde faktisk i flere uger, havde jeg virkelig bare den der med, jeg er så træt af det her, og vi får bare 0-2, og... Det er så sjovt det der med, at I bare ville have den bestået. Vi havde virkelig bare, i starten sagde jeg til dem, at jeg har i hvert fald en ambition om at blive lidt bedre end bestået, men det gør mig ikke, altså jeg går ikke efter 12 og sådan noget der, men... Ja, jeg blev bare mere og mere og mere sådan deprimerende over det der gruppe der, og hvordan det hele gik. Altså, man ikke bare sådan, at det her, det går over helvedes, det er det værste nogensinde, og sådan noget. Og det var nederen, og det var hårdt at forlade, og sådan noget. Især fordi det var mig, der lavede det meste. Det var sådan et følelsesligt nederen, ikke? Når man sådan gruppearbejder, så er det næsten en, der laver alt. Yes. Det er altid nederen. Det er det. Men, ja, så til eksamen, der skulle jeg så op efter et stykke tid, og vi var faktisk også, skulle vi også op, vi skulle lave sådan en poster.
Den lavede de så også, så det synes du var fint nok. De to andre, de lavede en del også. Det var fair nok. Men der var to andre i gruppen også. Den ene, han lavede ingenting, og ham, den anden, han lavede lidt. Så sådan lidt. Det var lidt øv. Hjem, kan jeg hjem? Hjem, kan jeg hjem? Yay! Men sidst, må jeg fortælle færdig? Den er ikke, det er ikke så langt, der er ikke så meget mere. Men, da vi så, hvad det hedder, det er fordi, at vi var, da vi skulle vise vores plakater frem på sådan en stor, sådan en poster session, hvor der var sådan et, hvor vi viste alle vores plakater frem, og så skulle alle se hinanden, og så skulle man komme og stille spørgsmål og sådan noget, der blev vi faktisk direkte nomineret til en pris og alt muligt shit, sådan, okay. Og I ville bare gerne have det hele bestået, ja, det synes jeg er lidt sjovt. Det var til innovationsprisen. Vores idé var nemlig, at ude fra tweets, at kunne vurdere, altså bare ved at indsamle tweets, så kunne vurdere en score af en film. Altså sådan, så du bare kunne tage en film, indsamle en masse tweets, folk havde tweetet, og så prøve at finde ud af en, sådan, en cirka score for, hvor populær filmen er over tid og sådan noget. Så du for eksempel kunne se, på det her tidspunkt var den så populær, og på det her tidspunkt var den så populær i sådan et tal i procent. Og det var det åbenbart, det var jo åbenbart rigtig godt lide den idé og sådan noget der. Det var sådan, den fik vi ret meget ros for. Oh, og det var første års projekt. Okay, sådan der. Det var fordi, at jeg blev nødt til at stoppe, fordi jeg har ikke mere plads på min harddisk. Fail. Så vi skal også til at stoppe. Ja, vi troede faktisk ikke, at den her episode var blevet så lang, som den allerede er. Jeg skulle få det til, så var koldet. Jeg kunne ikke holde mig. Men lige for at afslutte det. Bare lige for at afslutte det her. Jamen, vi var lidt nervøse, da vi skulle til eksamen. Yes. Fordi jeg var meget nervøs for én ting. At jeg ville få lavere karakter end dem, som jeg ingenting havde lavet. Det var bare min værste meget, at kunne komme op der, og så måske få 2, 0, 2, og så at de andre, der ikke havde lavet noget, fik 4. Og det var virkelig det, der vi forventede. Vi fik forventet 0, 2, 4 og sådan noget der. Den første går ind, kom ud med 10. Og det var så egentlig det ham, der havde lavet noget. Det var egentlig ham, som der havde arbejdet meget på det og sådan noget. Så det var sådan, at jeg bare tænkte, nice, fucking god start, det lå godt. Mm. Og så tænkte jeg især det der med, at vi faktisk lige har været nomineret til den innovationspris. Så er det sådan lidt like, okay, så må vi da. Så, altså, vi vandt den ikke, men vi var tæt på. Vi blev faktisk også inviteret til at komme til sådan en innovationsskole i Berlin. Det synes jeg ikke, du skal. Jamen, det vil jeg heller ikke, fordi vi skal, det var for sådan også den, hvor man kunne arbejde videre med ens idé, og det gider jeg på ingen måde, ikke? Så, men, det var sådan lidt, yes, nice. Og så kommer den næste ind igen. Han fik også 10. Fedt. Nej, ikke 10. Den næste kom ind. Og det var ham, der intet havde lavet. Og vi var bare så over det. Vi sad virkelig og bare snakkede om, vi håber bare ikke, han får så alt for højt. Og så ender det faktisk med, at han kommer at han kom ud. Så sagde han faktisk også, at de var rigtig vilde med hans fremlæggelse. Mhm. Og altså, at hans fremlæggelse var rigtig, rigtig god og sådan noget. Men de havde set i procesanalysen, det vi skulle skrive. Vi skulle sådan skrive, hvordan det hele havde foregået og sådan noget, hvordan det hele havde været. Og der havde vi nemlig nævnt, at vi ikke havde set noget til ham og sådan noget, han var umuligt at få fat på og sådan noget. Han havde faktisk gået fra at kunne, han fik faktisk kun et, selvom hans fremlæggelse var perfect næsten, og fik han kun 7. Det er så ret fedt sådan noget. Det var sådan, man bare tænker, yes, der er retfærdighed i den her verden. Sådan at han havde intet lavet, og den fortjente virkelig bare ikke det. Og så fik han 7, sådan, yes, dejligt. Vi var så bange for at få lavere end ham. Men, oh my god, jeg har fået en gulerodsvisk. Jeg har fået en gulerod. Kan du huske, at det var ved at lede efter et tækket? Oh my god, hvorfor finder vi det hele? Vi har også 24 her. Men, ja, det var sådan lidt. Au. Og så skulle en anden op, han fik 10. Og så kom jeg op. Som fik. Da. Jeg fik fucking 12. Som den eneste. Nej, der var ham den anden kom efter mig, fik også 12. Men det undrer mig ikke, for han var også pisse. Som den anden eneste. Men vi fik 12, og sidste 2. Og det var bare det, jeg bare tænker, fucking nice. sådan, jeg var, what the fuck. Sådan, jeg var bare sådan, jeg var bare sådan mega nervøs for at få pisse dårligt. Så ender man bare med at få 12 til første års projektet. Det var mega fedt. Det var bare, det der, det var bare sådan, like, min dag er reddet. Nu har jeg en god dag. Så har du afsluttet din sommerferie godt.
Yes, det var bare sådan, nu kan jeg starte min sommerferie. Vores far skulle til en eksamen, ja, men den var ikke så slem. Den var jeg faktisk også ret bange for, men det gik rigtig godt. Det er godt. Men ja, jeg fik 12. Altså, det er rimelig nice i ens. Især fordi mit gennemsnit lige nu. Hvis man ser mit gennemsnit, hvordan det ligger i universitetet. Så har jeg lige nu, i hvert fald efter første år, har jeg et gennemsnit på over 10. Du har i hvert fald et rigtig, rigtig højt gennemsnit. Du har ikke engang fået 7 i noget, har du det? Jo, jeg har fået 7 i ingenting. Men det er kun én ting ud af alt det andet, du har afleveret. Det var sådan noget det var i programmering, og jeg tror faktisk, grunden til, at jeg fik 7, det var fordi, at jeg var kritiseret de ting, som man skulle lære det med. Jeg synes bare, det var noget af det værste, jeg nogensinde har brugt. Og derfor så skrev jeg bare, at det ville noget være lort der og sådan noget. Og det tror jeg ikke, de var så glade for. Ups. Men ja, det var det. Det var rigtig, rigtig nice. Og vi skal faktisk også til at så sige bye-bye. Ja. Yeah. Men inden vi gør det, vil vi faktisk gerne... Ja, vi vil faktisk gerne lige hjælpe nogle YouTuber. Vi vil faktisk gerne hjælpe 3. Yes. Vi vil faktisk gerne shout-out til 3 YouTuber. Og folkens, nu skal I lige sige... Ja, vi laver et shoutout, men det betyder ikke, at vi laver et shoutout til alt og enhver. Vi laver et shoutout på grund af, at vi mener, at disse personer fortjener det virkelig meget. Og det betyder ikke, at man kan ikke spørge om et shoutout. Vi laver et shoutout. Vi kan ikke spørge om shoutout. Vi shoutouter personligt for at sige, at denne her YouTuber er god. Og de fortjener virkelig bare at få det her. Ja. Og det vil sige, at der er ikke noget med, men jeg gerne få det. Det kan du ikke spørge om. Det kan I ikke spørge om, fordi det her er sådan noget lidt mere personligt. Fordi hvis vi kendte din kanal og synes, du fortjente det, skulle vi nok gøre det. Men hvis man spørger om det, fortjener man det ikke. Nej, sådan er det bare. Hvis du spørger om det, jeg har den der regel med. Hvis nogen spørger om shoutout til mig, så giver jeg dem ikke shoutout, fordi jeg gider ikke give shoutout på kommando. Det synes jeg også. Det er heller ikke. Men shoutout er også for at vise, at en YouTuber er god, som fortjener lidt mere opmærksomhed. Ja, ikke for at sådan tække om det. Og sådan lidt, vi er ikke jeres personlige reklamenetværk. Nej. Men. Ja. Så skal vi gerne fortælle, hvem vi er. Okay, vi kan starte med at fortælle, at den første, vi gerne vil give et shoutout til, det er en, som har spillet i vores ticket. Yes. Som spillede i vores livestream ticket. Og det er Husum Gaming. Humus. Vi kalder ham Humus, men det er Husum Gaming. Han laver sådan nogle sjove videoer, hvor han er mest kendt på de her videoer, der hedder Hate på Haters. Og han prøver meget for tiden at lave en masse andre videoer nu, ud over det. Og der er ikke så mange, der lægger mærke til dem desværre, på grund af det her med, ligesom de her Hate på Haters. Jamen der har man ligesom haft en fordel med, for eksempel hvis man har lavet det med mig, jamen så har dem, der kender min kanal, gået ind og set det, men så har de måske ikke kigget videre, så det er bare sådan, okay, der var en episode med Romin Kaja, jamen nu vil jeg se den, og så har man ignoreret alt andet på kanalen. Han og det synes jeg slet ikke, man skal, fordi han laver faktisk nogle rigtig gode videoer, og han er en, der bruger tid på dem. Han er en, der bruger ret meget tid på hans videoer, så... Og jeg vil sige, det går ind under kategorien underholdning, fordi han laver virkelig underholdende videoer, så dem synes jeg lige skal tjekke ud. Det vi vil helt klart anbefale. Det, I fortryder ikke at kigge på dem. Mm-mm. I kommer i hvert fald ikke væk fra kanalen uden et grin. Yes. Sådan kan man sige det. På den ene eller anden måde, af ham eller af videoerne. Ja. Ja, eller ham. Yes, ja. Humus. Men så har vi også en anden, vi vil give et shout-out til. Og det er faktisk skaberne af Kawaii Numse. Yes! Det er faktisk en originale skaber af Kawaii Numse, hvor han faktisk også har lavet nogle animationer med Kawaii Numse, som vi kan se på hans kanal, som er Firanimator. Yes! Det er faktisk også sjovt. Der er nok måske ikke ret mange af jer, der ved, men det er faktisk ikke os, der har lavet Kawaii Numse. Vi er bare fortsat med det. Jeg har fortsat med det, fordi jeg synes, at han startede med at lave den som en lille doodle, hvor jeg bare tænkte, det er noget af det sødeste, han nogensinde har lavet. Og så har jeg bare begyndt at tegne den hele tiden. Og det er egentlig derfor, at Kawaii Numse er sådan, som den er i dag. Ja, han tegnede bare random, og så er det sådan... Jeg synes bare, den var sød. Og så begyndte mig som Rito også bare at tegne den, og så er det bare blevet til det, det er i dag. Men jeg synes også, I skal tjekke hans kanal nu, fordi I forlader heller ikke hans kanal uden et grin. Og alle jer, der godt kan lide Kawaii Numse, jamen, I kommer også til... Han har også nogle animationer med Kawaii Numse og sådan noget, der er lavet. Så og han skal nok fortsætte med at lave nogen. Så det skal I helt klart prøve at gå ind og se. Yes. Han er som sagt Firanimator, og der vil være link til begge to de her i bunden. Og så er der også den tredje, yes, som faktisk mere er en begynderhjælp, eller man kan i hvert fald kalde det for en velkomstgave. Godt på vej. Yes, fordi I kender hende faktisk måske godt,
fra Gibbocraft. Yes. Men hun har så lavet sin egen personlige kanal, som hedder Sophie Nekodesu. Sophie Nekodesu. Ja, og Neko som i... Kat. Ja, ja, Neko som i kat, og så Desu, som japansk tingelsange. Men jeg synes også, I skal tjekke hendes... Så hun har godt nok ikke uploadet nogle videoer lige nu, men hun skal bare i gang med det. Så jeg synes, I måske også lige skal tjekke hendes kanal, og måske også subscribe til hende, fordi hun... Eller bare være lidt mere, bare være opmærksom, når de kommer. Ja, nemlig bare sådan være opmærksom på, når de kommer, fordi hun fortjener os at få et lille shout-out fra os. Yes. Også fordi, at vi fik I sammen med hende. Ej, jeg synes også, at I skal tjekke hendes kanal ud, og hun vil også stå nede i kommentarerne. Yes. Så det var det. Så det var sådan en lille velkomststart. Ja, det var faktisk det første gang, vi egentlig rigtig har lavet shout-out på Robin Samse. Og det var så tre. Ja, på en gang. Men det er også godt. Det skal der også være plads til at gøre. Vi kan ikke bare være lukket. It's important to do that sometimes. Yes. Men jeg tror også, det her får vi mig til at sige bye bye, fordi klokken er både mange, og jeg vil ikke stå op alt for sent. Og jeg har snart ikke mere plads på min computer. Og jeg er træt. Det er egentlig også snart. Ups, vi havde ikke mere plads igen, men nu vil vi sige bye bye. Bye bye. Au, what the fuck, du kan slå mig med, jeg står ind i glasset. Yeah. Men vi vil sige bye bye, folkens. Bye bye.